Så tager vi lige en sang, der handler om en ko og en bondemand, der hedder Jens Peter. Og det er faktisk Jens Petersens ko. Og hvordan ser en ko ud? Hvordan skal man gøre? Kan I lave nogle horn? Op med hornene, det er koens horn. Ja, så siger vi, Jens Petersens ko, den har horn, og benen kan gå med på jorden. Så har den en hale med, den siger den skæg, med den jages fluerne væk. Og ved du så mere, hvad den kan? Jo, den kan give mælk i en spand, og så kan den stange og brøle og glo. Se, det var en spændende ko. Mu! Ej, hvor var I gode? Vi tager den lige en gang til. Er I klar? Op med hornene. Så siger vi, Jens Petersens ko, den har horn, og ben, den kan gå med på jorden. Så har den en hale med, den siger den smæk, med den jages fluerne væk. Og ved du så mere, hvad den kan? Jo, den kan give mælk i en spand, og så kan den stange og brøle og glo. Se, det var en spændende ko. Mu!